Den lille isbjørn, Nanook. I det kolde, hvide landskab i Arktis boede en lille isbjørn ved navn Nanook sammen med sin mor. Sneen glimtede i solen, og isflagerne flød stille på det dybblå hav. Nanook elskede at lege i sneen, rulle rundt og glide ned af de glatte isflager. Men Nanook var også nysgerrig og ville gerne udforske verden uden for hulen, hvor han var blevet født. En morgen, da solen netop begyndte at skinne over horisonten, vækkede Nanook sin mor. Mor, kan vi gå på eventyr i dag? Spurgte han ivrigt. Hans mor smilede og nikkede. I dag er du stor nok til at lære at jage din egen mad, sagde hun. De begav sig ud på isen, og Nanook så sit spejlbillede i det klare vand. De mødte sæler, der slappede af på isflagerne, og fugle, der fløj hen over himlen. Nanook prøvede at liste sig tæt på en sæl, men hans poter var for klodsede, og sælen smuttede hurtigt ned i vandet. Øvelse gør mester, sagde hans mor opmuntrende. De vandrede længe, mens Nanook stillede spørgsmål om alt, hvad han så. Hvorfor er isen blå nogle steder? Hvor sover sælerne om natten? Hans mor svarede tålmodigt, mens de gik, og fortalte historier om hendes egne eventyr som ung. Mens de gik videre, begyndte vejret at ændre sig. Skyerne trak ind, og en sneby blæste op. Nanook kunne næsten ikke se noget, og da han vendte sig om, var hans mor væk. Mor, kaldte han, men vinden tog hans stemme. Han var alene. Nanook blev bange, men han huskede, hvad hans mor havde lært ham. Find læ, hold dig varm, og giv aldrig op. Han fandt en stor isflage, hvor han kunne gemme sig for vind. Mens sneen dalede, krøb han sammen og ventede. Han tænkte på sin mor og de historier, hun havde fortalt, og det gav ham mod. Tiden gik langsomt, og Nanook begyndte at føle sulten gnave i maven. Han huskede, hvordan hans mor havde vist ham at fange små fisk. Forsigtigt bevægede han sig hen til kanten af isflagen og spejdede ned i det kolde vand. Med tålmodighed og lidt held fangede han sin første fisk. Den smagte koldt og friskt, og Nanook følte sig en smule stærkere. Næste morgen, da stormen var stillet af, vågnede Nanook og begyndte at lede efter sin mor. Han fulgte spor i sneen, lyttede efter lyde og snusede i vinden. Undervejs mødte han andre dyr, en sneule, der viste ham vej, og en narhval, der svømmede ved hans side. Sneulen fortalte ham, at mod er at fortsætte, selv når man er bange. Narhvalen viste ham hemmelige steder, hvor fiskene svømmede tæt på overfladen. En dag, mens Nanook krydsede en stor ismark, hørte han en underlig lyd. Det var en isbjørn, men ikke hans mor. Den store hanisbjørn kiggede på Nanook med nysgerrige øjne. Nanook var først bange, men han huskede, hvad sneulen havde sagt. Han hilste høfligt, og den store bjørn grøntede venligt tilbage. Hanibjørnen viste Nanook, hvordan man kunne finde skjulte fiskehuller i isen, og Nanook takkede for hjælpen, før han fortsatte sin rejse. En nat, da nordlyset dansede over himlen, fandt Nanook en hule i isen, hvor han kunne sove. Han så stjernerne og tænkte på sin mor. Han begyndte at forstå, at han var ved at blive en stor isbjørn, en der kunne klare sig selv. Men han savnede stadig hendes varme pels og blide stemme. Efter flere dages søgen, hvor Nanook lærte at jage små fisk og holde sig varm, hørte han pludselig en velkendt lyd. Det var hans mors kald. Hans hjerte bankede hurtigt, og han løb så hurtigt, han kunne, over isen. Midt på en isflage, stod hun. Hendes øjne lyste, da hun så ham, og de løb hinanden i møde. Nanook gemte sit hoved i hendes varme pels og kunne mærke hendes hjerte slå. Jeg vidste, du ville finde mig, sagde hans mor stolt. Nanook smilede. Han havde lært at klare sig selv, men han vidste, at eventyrene var bedst, når man havde nogen at dele dem med. De vendte tilbage til deres hule, og Nanook fortalte sin mor om alle de dyr, han havde mødt, og alt det, han havde lært. Hans mor lyttede og nikkede, og hun vidste, at hendes lille isbjørn nu var blevet en modig eventyrer. Fra den dag af gik Nanook og hans mor på mange flere eventyr sammen. Nanook lærte ikke kun at jage, men også at respektere naturen og de dyr, han delte sit hjem med. Han vidste, at verden var stor og fyldt med vidunder, og at han altid ville have sin mors visdom og kærlighed med sig, uanset hvor han gik.